Hans Knudsen Instituttet er en non-profit organisation, som har en lang og stolt historie, som går helt tilbage fra 1872. Vi arbejder for, at flere mennesker kommer i uddannelse og i arbejdsfællesskaber. Vores grundlæggende værdier er ligeværd, muligheder og bæredygtige resultater. Værdierne er hele fundamentet for, hvad vi gør, også på vores STU'er. På vores STU'er har vi fokus på at møde de unge lige der, hvor de er i livet. Vi ser altid elevens muligheder frem for begrænsninger. Hans Knudsen Instituttets STU'er er målrettet unge med særlige udfordringer. Det er særligt unge med autisme, ADHD, angst og generelle indlæringsvanskeligheder. Det er unge, som skal have støtte til at se deres udviklingsmuligheder, og hvor der bliver taget hensyn til deres udfordringer. Alle unge, der træder ind ad døren, er forskellige, og det afspejler sig også i vores undervisning, i vores valg af metoder og i vores indretning af vores lokaler. Det vigtigste det er, at vi kan give dem dannelse til den virkelighed, de møder. En del af dannelsen handler også om at have et socialt liv. Et godt ungdomsliv handler også om at være social for vores unge. Det betyder, at vi støtter dem i at få venner og gøre det, som andre unge også gør. Vi plejer at sige, hos os kan du være dig selv sammen med andre. Vi går meget for at sikre et godt ungdomsmiljø her på vores STU. Vi har studieture, vi har fester, vi har idrætsdage, og vi har også klub efter skoletid. Vi taler meget om fællesskab og hvor vigtigt det er, at der er plads til alle her. Jeg synes, de unge er gode til at give plads til hinanden, acceptere og respektere hinandens forskelligheder. Endemålet er at skabe en så god og tryg overgang fra STU som muligt. Det er vigtigt, at vi hjælper de unge videre til noget, som de synes er meningsfuldt og som de kan se sig selv være i. Og for de fleste unge betyder det også at komme videre til et arbejdsliv eller komme videre i noget uddannelse, og vi hjælper dem så godt vi kan med det. Vi ved, at vi har gjort det godt, når de unge til translokationen ved, at de kan klare sig uden os.